og producer i hele verden med Energy. Vinderen kan se frem til at få sin single udgivet af pladeselskabet RCA og Sony Music. Bliv spillet på alle internationale Energy-stationer i mere end 25 lande. Du bliver resident DJ på Energys mixprogram i weekenden i helt år. Det eneste, du skal gøre for at deltage i Energy DJ til den konkurrence, er at uploade et track, som du selv har produceret og mixet. Du uploader det online på vores hjemmeside nrj.dk, hvor du også kan læse meget mere om konkurrencen. DAT, Danmarks indenrigsfly. Fra København til Aalborg, Midtjylland og Bornholm. Billetter fra kun 299 kroner. Book på DAT.dk. Lyt med hver morgen fra 7 til 10. Breakfast Club med Rikke Jørgensen og Kasper Kierkegaard. Breakfast Club præsenteres i samarbejde med The Falcon Hotel på Bornholm. Folkemødets skønneste oase. Stopper her. Din hitstation nummer 1. Du lytter til Energy. Hit Music Only. Energy. Hit Music Only. Lyt med hver morgen fra 7 til 10. Breakfast Club med Rikke Jørgensen og Kasper Kierkegaard. Breakfast Club præsenteres i samarbejde med DAT, Danmarks indenrigsfly. Din hitstation nummer 1 er Energy. Energy. Hit music only. Energy at the club. Fredag og lørdag fra 20 til 24 med DJ 95. Kun her. Eftermiddagen på Energy præsenteres i samarbejde med så 10 spisesteder, hyggelig stemning og endelig tid til at mødes. Maden er klar på Ros Torv, når du er. Bliv den næste store DJ og producer i hele verden med Energy. Vinderen kan se frem til at få sin single udgivet af pladeselskabet RCA og Sony Music. Bliv spillet på alle internationale Energy-stationer i mere end 25 lande. Du bliver resident DJ på Energys mixprogram i weekenden i helt år. Det eneste, du skal gøre for at deltage i Energy DJ til den konkurrence, er at uploade et track, som du selv har produceret og mixet. Du uploader det online på vores hjemmeside nrj.dk, hvor du også kan læse meget mere om konkurrencen. Energy.